Tillykke med sejren. Hvordan ser du kampen her mod Brøndshøj? Nej, men jeg synes, det er meget retfærdigt, at vi vinder kampen. Vi har jo, jeg ved ikke, hvor mange 100% chancer, som vi skal score på, selvfølgelig. Vi står enormt godt på banen. Jeg synes, det er vores bedste kamp, vi har spillet, og jeg synes, det er fuldt fortjent. Hvad betyder det, at de ikke bare får 3 point, men at det er mod en af de direkte rivaler i oprykningen? Jamen, jeg synes, spillet indikerer, at vi er med, og jeg synes, på dagen der er vi langt bedre end Brøndshøj. Og jeg synes, det er fuldt fortjent. Der er stor cadeau til drengene. Tak for det.